Hvorfor skal du stå mere lige på end mig? Jeg står da ikke mere lige på. Det er da den her, der står. Undskyld. Hej og velkommen. Kan vi lave en intro? Det kan vi godt. Okay. Vi er Morten O. og Jens G., og det er os, der udgør The Møg Show. Vi vil bruge Seniorkursus Slettens YouTube-kanal til at lægge vores videomateriale op. Både det fra tidligere seniorkurser, men også nyt materiale, såsom podcasts, sketches, reklamer og andre skøre idéer, vi finder på løbende. Følg med her på kanalen, når vi lægger møgvideoer op til jer, som I kan se og høre derhjemme. God fornøjelse!